du fortsætter at gøre det samme igen. Mellemtrædenzone. Ja, ja. Tænk på dine blomsterkrans. Kom fremad. Fremad. Ja. Og roligt tempo nu. Roligt tempo. Ja. Og på volte her, løber du på. Det er bare kom. Det er væk til udlægning af i søjle. Kom. Fremad. Og ned i tempo. Nu. Okay. Det var en overgang. Kom nu igen. Op i trappen, op tempo, kom. Og overgang. Nu. Sådan der. Fjerde. Der kan man se, hvad det driver med, ikke? Det kan man se. Fremad. Og ned tempo. Nu. Sådan der. Ja, frem. Bra. Og nu gør jeg klar til hold på seng, og andre op samme måde, så du lakker din overgang her. Ind og stop. Det er ikke så vanskeligt. Du kan ikke tænke, du skal bare gøre det. Fremad, stop. Der.